Godt. Vi skal lige hurtigt have en bas til Aria. Den spiller vi i E. Det betyder, at hvis du spiller den sammen med originalen, så lyder det lidt mærkeligt, fordi vi er en halv tone ved siden af. Så det skal vi ikke tage af. Jeg starter med den løse E her. Den her. Og så et højt E, som ligger i andet bånd på D-strengen. Så en oktav. Så siger den 2 og løs A. I andet bånd på A-strengen, og så løs D af tredje streng. Ja. Og så skal det bare gå lidt hurtigt. Hvis du har taget den her sidste tone, og du skal til at tage en dyb E, så hvis du kan lægge hånden på her for at dæmpe den, så den ikke synger med. Det lyder nemlig ikke så godt. Så du skal sætte fingeren på heroppe med venstre hånd, det er i andet bånd på A-strengen og D-strengen. Godt. Held og lykke. Hej.